Så er vi på vej ud på Strøget for at høre, hvad københavnerne de egentlig tænker om Ræven og Ravn. Går I meget i byen her i København? Nej, faktisk ikke. Det gør I ikke? Nå, har I nogle yndlings-DJ's? Ræven og Ravn. Siger det jer noget som helst? Ræven og Ravn. Ræven og Ravn. No? Ja, altså begejstringen for Ræven og Ravn, den er ret stor alligevel. Undskyld. Har I 2 sekunder? Ræven og Ravn. Siger det dig noget? Hvem siger du? Har du hørt om Ræven og Ravn? Har du hørt dem spille? Nej, det har jeg ikke. Der er sgu ikke lige nogen klokke, der ringer. Hvad er det? Nej. Ræven og Ravn. Og Ræven og Ravn, det siger jeg simpelthen ikke noget. Ikke rigtigt. Et hurtigt spørgsmål. Vi er ude for målgruppen. Undskyld, må jeg spørge dig om noget? Et hurtigt spørgsmål. Et hurtigt. Hvad hører I mest af musik? Vi vil have et sponsorat simpelthen. Nye sko, fede fodboldtrøjer. Kunne I ikke sponsorere os? Hvor går I i byen hen? Altså, går i byen? Hej. Går I meget i byen her i København? Ja, det gør vi. Går I meget i byen her i København, eller hvordan er det? Vi går ikke rigtig i byen lige for tiden. Nej. Undskyld, fru. Må jeg spørge dig om noget? Det er et hurtigt spørgsmål. Hvad er du til af musik? Hvad jeg vil se af musik? Ja. Hvad hører I mest af musik? 60'er musik. 60'er musik? Ja. Nu er vi ude og høre folk omkring, hvad de har til at genre. Og vi har fundet frem til, at de passer rimelig godt på vores profil, som Ræven og Ravn. I har alle 3 headset på. Hvad hører I for noget musik? Lige nu hører Green Day. Jamen, jeg er jo mest det klassiske. Hvad hører du af musik? Mest blandet gammelt. Hvilken musik hører du allermest derhjemme? Delvis heavy. Heavy? Hey, er det ikke det er dig fra Butchers af? Det har jeg slet ikke. Det er dig, der kører torsdag derinde jo? Det er ikke mig. Det er Ræven og Ravn. Hvad hedder I? Ræven og Ravn. Kan man sgu da heller ikke hedde. Ej, kom nu en time på Butchers. Nej, det går ikke. Ja, vi kan godt på torsdag. Men det er noget lort. Næste torsdag? Nej, der er heller ikke plads. Jamen det er så næste måned. Nej, få det væk. Jeg gider ikke. Jeg gider ikke bruge min tid her, Mikkel. Det gider jeg ikke. Glem det. Så er vi ved at være ved vejs ende, og resultatet har været hamrende positivt. Der er masser, der kender Ræven og Ravn i København. Udover det, så har vi fundet nogle rigtig gode pejlemærker for vores musikprofil, og det var det, vi ville finde i dag. Så ses derude.